Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lander Mr. Forsing, og vi skal spille noget Grand Theft Auto Vice City. Ud fucking ud, så er vi fandme tilbage, og vi skal eddermame i gang, man er da også sindssyg. Og vi skal ned til Umberto, som er kubaneren, der giver os missioner hele tiden. Og der skal vi bare ned og spørge, om der er noget, vi kan hjælpe ham med, for helvede. Men først så spørger vi lige Lance, om vi må låne hans bil, og det måtte vi godt. Men det kommer han da til at fortryde, sådan som jeg kører. Hold da hele op. Nå, lad os se. Vi skal ned til den der muslingeskal dernede på kortet. Lå der. One. Og vi har lidt, hvad det hedder? Skudsikker vest? Og der, wow. Bum, bum. Oh, hvor satan da. Det kører ikke særlig godt. Sådan der. Nu skal vi bare lige dreje ind her. Ah, hold op med at skabe dig. Wow, shit. Holy fuck. Sådan der. Bum. Here we go. Og så skal vi herind. Naval engagement, baby. Alberto. Un café, senor. Åh, hvad er der nu i vejen med dig? You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. Baby boy? They're laughing at me. Easy. What's your problem? They're laughing at me, Tommy, at me. Det skulle fordi du er så fucking pinlig, man. Doing whatever they like. Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do. What? Præcis, man. You want somebody taken care of? I can handle it, but it's gonna cost you. Ja, det bliver fandme dyr. All, but this is business. Tommy, you are a real man. A businessman. Businessman, a gentleman. Gentleman. These Haitians. They have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it and we finish them. We take it. Jeg kan godt lide, at han siger we, og så er jeg sikker på, at han bliver i sin fucking café. Altså. Like my son. I think I prefer the cash to being bounced on your knee. Sådan. Mr. Vassetti, man. Du er for awesome. Okay, så skal vi bare lige... Go and meet Rico. He drove you to the meet location. Okay, super. Det er simpelthen Rico, der kører. Det er ikke mig, der kører for en gang skyld. Hold da. Here we go. Come on. No. Og så skal vi lige dreje her. No. Om vi har våben? Ja, vi har i hvert fald nok usier, må man sige. Nå, hvad hernede? Super duper. Okay, let's go. Se, hvad der sker. Rico, nice boat. You ready? See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay? Han har en pointe der. Det må man godt nok sige. Okay, lad os se, hvad sker der så. Vi sejler lidt. Vi er fandme da langt væk fra der, hvor vi... Nå. Wow, der skulle sgu da mange her. Okay, jeg tror, at jeg skal crouch for ikke at blive ramt alt for meget. Sådan der. Vi må ikke miste alt for meget liv. Sådan der. Smukt. Okay, og så skulle vi gerne være ned. Ja, sådan. Smukt. Nu begynder de at ramme mig. Som en dumme svin. Men døde han ikke, ham der? Jo. Nej. Er der flere, eller hvad? Der står vist egentlig der. Hvor fanden er folk henne? Står en der. Jeg vil lige have lidt flere af dem her. Fuck man, 23 liv. Det var satme godt nok ikke meget. Okay, hvad sker der nu? Holy shit! Der røg min getaway. Wow, shit. Lad mig komme væk. Åh, der er en ranger her. Nice. Og vi har eddermame mod strisser efter os. Er der vimmer, mand. Vi skal da bare væk nu. Åh, der er også helikopter efter os.
Jeg tror hellere, jeg må komme. Wow, ikke chip nu. Jeg tror altså lige, vi skal ned og have de her strisser væk. Og det gør vi ved at køre ned og fucking på det her lort. Jeg vil bare til at få ned i den her pain spray. Fuck, den kører lort, den her. Ja, du der ved mig, mand. Hånd der. Pjuha. Pas på, at vi ikke kører ind i dem, fordi så kommer de altså bare efter en igen. Åh, pjuha, 12 tilbage i liv. Shit, mand, og jeg havde været 100 i liv, ikke? Og så 45 i bulletproof vest. Fuck, mand. Men det var, jeg tror også, det var, at det var altafgørende, at jeg havde den her fucking bil lige rundt om huset der. Ellers så kunne det måske godt have været lidt sjovt. Men ja, nu ser vi, hvor meget vi får for det. Jeg tror altså, han er lidt af en cheapskate, han der Umberto. Sådan der, let's go. Super duper. 4.000. Ah. Will you find the Haitian gang missions? Okay. Kan du godt lige flytte dig? Du siger, så skal vi have lavet de der Haitians ting der. Så jeg tror heller vi må komme op og fucking gemme for en gang skyld. Fordi vi har faktisk kun 12 liv. Det er ikke så godt. Det er ej godt. Wow. Can't afford to be late. Nej. Det er fandme også dyrt sådan noget. Eller, når du mean late, som i for sent. Ah, I see what you did there, my son. Okay, lad os se. Jeg kan ikke huske, om vi har et eller andet inde i huset. Hvad det hedder? Det der sådan noget body armor. Det var faktisk mega nice. Ej, der er penge. Nice, jeg har 34.000 nu. Ej, var det bare fint. Der er noget herinde. Og der er noget liv i hvert fald. Hvad siger han? Hvad siger manden? Se, der er ikke noget herude, vel? You know I'll be loyal. You know I'll be loyal. Oh, Staffis, hvad fanden er det? Jeg har en helikopter! Se, jeg har en helikopter! Fuck, hvor er jeg awesome! Der var sådan en pille der. Fy for helvede. Nå, lad os prøve at gå ned igen. Wow. Det var så ikke meningen. Og så fortsætter vi ellers bare vores søen. Nå, der ser ikke ud til at ske noget. Vi går ind og gemmer lige hurtigt. Nu når vi alligevel er her jo. Altså, hallo. Der. Og så skal vi sådan set bare have nogle Haitians. Eller hvad de hedder. Nå ja, flere penge. Sådan. Så vi skal ned til den der voodoo-dukke, der er på minimappet. Det bliver skigodt. Au, for satan. Sådan der, så kører vi fandme. Bum. Og kubanerne, dem kan vi kan ikke tage deres missioner, før vi har klaret det her Haiti-pis-lort. Nu se, hvor godt vi klarer os uden noget fucking vanskede body armor, havde nær sagt. Skudsikker vest. Og så har vi har også nogle rocker, vi skal have lavet. Undskyld, nu må du sørge med undskyld, det var altså ikke med vilje. Og så har vi har også de andre der, hvad fanden er de hedder? Dem der Lovefist missioner der. Hvad for satan. Wow, hvad fanden skete der lige der? Wow, det var tæt på. Det var satan godt nok tæt på. Ej, der var sgu da noget våben der. Jeg kan da godt lige tage. Nå, det kunne jeg ikke. Nå, jeg gider altså ikke til at skifte, fordi jeg er faktisk glad for dem våben, jeg har nu. Nå, lad os se, hvad vi skal. Dirty Lickings. Hello. Den er bare så skummel. I'm looking for somebody around here. You're looking hungry, Tommy. Do I know you? Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. Nå, der er én mission, man. My boys can war with them Cuban boys. Er det rigtigt? But no guns. But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub. No one sees you, one hear you. Skal vi snyde? Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tie to my apron strings. Okay, auntie. Så har vi lige en bitte sniper, der.
Fuck, hun er altså skummel, hun er det skide her på. Oh. Vi skal væk herfra, hvad fanden er det? Det skal vist herop. Okay, vi har 30 skud her. I expect human cheat, so be on your guard. Kan jeg ikke ramme? Han døde, de klarer det jo. Åh, kom jeg sgu til at skyde den forkerte. Wow, der er mange. Jeg tror bare lige, vi skifter. Nej, mission failed, de døde alle sammen. Ah, for helvede. Nå, vi prøver lige igen, der er ikke så langt heldigvis. Og så skal vi vist skyde lidt bedre, tror jeg. Siger det bare. Dirty Legends, ja, det har vi set. Kom så. Boom. Oh, vi har 45 nu. Nice. Kom nu, vi skal altså løbe. Vi skal skynde os lidt. Ej, hold nu op med det der. Ej, pis. You've been spotted the mission. Ej, når man skal sidde deroppe. Ej, hvor nederen. Okay, lad os se. Går vi derind igen? Kom nu. Yes, godt så. Skal vi sætte mig deroppe, det kunne gå for langsomt der. Distance, you must not be seen. Okay, de må ikke se mig. Har vi også 74 skud, det er sgu godt nok. Det skulle være klart, når de går ind foran mit skud. Ej, hold op! Ej, det er da godt nok halvsvært, det her, mand. Okay, jeg tror, vi skal... Den her sniper her, den kan vi sgu ikke bruge til noget. Jeg tror, vi skal bruge en lidt anden type våben. Nu prøver vi lige sniperen igen, men det går simpelthen for langsomt. Og så skal jeg ramme noget bedre, tror jeg. Og så skal vi bare skynde os derop. Det tager alt for lang tid at løbe derop nu. Kom nu. Hold nu op med det der. Ej, så rammer man forkert, mand. Ej, så rammer den forkerte. Ej, jeg kan ikke ramme. Ej, lad være med det der. Sådan der. 5.000, endelig mand. Så er vi sådan set færdige med hende, Angie Paula, eller hvad fanden det var, hun hed. Nu skal vi bare lige have fundet noget liv, og så skal vi sådan set bare videre. Så jeg ved ikke, om vi skal hoppe tilbage og gemme, eller what the fuck vi skal. Nej, det ved jeg. Vi prøver sgu lige at tage de her mission. Wow, undskyld. undskyld. Gør ikke noget. Sådan der. Jeg tror lige, vi skal hen og hilse på dem der biker, vi skal til at lave missioner for. Og så se, hvad det er, de vil. Og lidt flygt der, tak. Sådan der. Og se, det må jo så være den her vej. Bum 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 bum. Så ligger sådan en biker bare her, simpelthen så smart. Sådan der, smukt. Lad os se.
The Greasy Chopper. Alloy Wheels of Steel. Super. Where's Baker? Okay, der er lidt musik på, kan jeg høre. Big Mitch Baker. Who's looking? Tommy Vercetti. Okay, der er musik på, så vi holder lidt her, men så må vi se, om vi kan huske det. Get a freeway on Angel and get to the starting grid. Nå, han vil se, om jeg kan køre noget race, og så er det. Jeg tror ikke, de vil have, at jeg skyder på dem og snyder. Jeg siger det bare. Og vi skal bare lige ud. Okay, jeg er på 4. pladsen, der er noget lort. Tredje pladsen. Hvad fanden er de kører, mand? Okay, nu skal jeg tænke mig om, hvor fanden jeg skal dreje hen. Hvad skal jeg her? Første pladsen, sådan. Og så skal jeg dreje her. Og så skal vi bare her, og så skal vi dreje her. Og lige ud. Så hvor langt var det på race her lige, mand? Come on. Nu skal vi til højre her, what the fuck? Hvor gør du det? Hvor er det dejligt for dig. Nej, det er slut her. Fandme ja. $1000. Sådan. Så nu er vi ligesom brudt isen med de her bikere. Det er nice. Det kan vi rigtig godt lide. Så nu tror jeg bare, at vi hopper tilbage og gemmer. Og så må vi se, hvad vi begynder med næste gang. Jeg tror, vi tager nogle kubaner igen. Og så måske over til de her bikere og ser, hvad han skal have lavet. Sådan, så vi kan komme videre også med Love Fest. Der har vi også nogle missioner. Så det bliver jo rimelig, ja, rimelig godt. Men vi har også 40.000 nu. Det er nice. Det er rigtig nice. Lad os se. Nu må du sgu undskylde stresser. Godt nok mærkeligt at køre på sådan en chopper her, efter man har spillet The Lost and Damned. Og der er ikke plads til flere derinde. Ej, ev. Ev, bøv. Nå, lad os se, hvor mange penge vi har. 2.000. Ja, det er sgu meget godt. Men, tusind tak, fordi I ser med, folkens. Og indtil næste gang. Hej.